Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag vil jeg gerne lave et lille review af min Samsung Galaxy S3. Først og fremmest så kommer den i en kasse her, og jeg vil gerne gøre den her video lidt kort og hurtig, så I får det vigtigste info med det samme. Den her kasse den åbnes sådan her. Jeg har selvfølgelig pakket den ud før, da jeg har brugt den. Og mobilen ligger øverst her. Det er lige der. Og nederen ligger der manualer og headset og sådan noget. Det er sådan lidt lige meget, det er ikke det vi skal kigge på. Det ved I godt hvad er, og hvis I gerne vil vide, hvad der ligger i, ellers så kig på andres videoer, fordi det føler jeg ikke er vigtigt at vise jer. Til at starte med, så vejer den 133 gram. Det er ikke særlig meget, og den føles meget let. Der er mange af jer, måske vil sige, ja, den er lavet af plastik, men tænk lige over det. Det er kun det udenpå, der er lavet af plastik. Det er ligesom andre mobiler, alt indeni er lavet normalt. Der er ikke noget, der er lavet af plastik indeni den. Det er kun bagsiden her, der er lavet af plastik, og kanten her. Fronten er lavet af glas og ja, gorilla glas tror jeg det hedder. Ja. Til at starte med, udover vægten, så kører der på den her Android 4.04 tror jeg det hedder. Det er Ice Cream Sandwich tror jeg også det hedder. Jeg er lidt usikker lige præcis på på systemet, men ja. Udover det, så har den en 1,4 GHz quad-core processor. Det ligger inde bagved her, og det giver måske også lidt selv, at den ligger den, men ja, den kører hurtigt, og det er en af de hurtigste Android-mobiler på markedet lige nu. Udover processoren, så er der også et grafikkort i. Hvis der er nogen af jer, der vil interessere jer i det, så er det et Mali 400MP. Jeg ved ikke selv, hvad det er, så det er kun, hvis der er nogen af jer andre, der I kan se den, ligesom alle andre mobiler, så får den hurtigt fedt finger. Men det ser man ikke front. Man ser det ikke forfra. I kan se mig der. Det er mig, der sidder op til her. Men man ser det ikke, når man har skærmen tændt. Godt. Inden i den her mobil, der ligger 1 GB RAM. Det er den internationale version, den her. Og hvis man skulle være så heldig at bo i Korea, Japan eller nogle af de der asiatiske lande, så kan du få den med 2 GB RAM i stedet for. Dog til lidt flere penge. Men i deres land, så flere penge er mindre end vores. Så den vil koste mindre nede i deres land end her. For en meget bedre version. Ja. Udover det, så er der 16 GB intern lager. Og til det kan du selvfølgelig tilføje et 64 GB SD-kort. Max 64 GB. Batteriet er på... Lad os lige prøve at pille den af her. Lad os se lige, om jeg kan få den af. Jeg sidder så med en hånd, så... Der er måske nogen, der sidder og tænker... Det kan du ikke, det der. Fordi de er så tricky de her. Men man skal bare køre, hvis man har negle, så skal man bare lige køre den rundt langs. På iPhone kan man selvfølgelig ikke skifte den, så, eller der kan du selvfølgelig ikke pille det her af. Men det var ikke så besværligt som nogen af jer tænker. Og den er ret fleksibel den her. Jeg kan ikke lige bøje den, fordi jeg er bange for at den knækker. Men det gør ikke så meget ifølge mig. Jeg ved godt det er plastik, men ja, sådan er det jo. Godt. Herinde der ligger et 2100 mAh batteri. Batteriet holder i ret lang tid. Jeg har ikke rigtig holdt øje med, hvor lang tid det holder. Jeg ved bare, det holder lang tid. Efter intens brug, så holder det cirka en dag. Og intens brug, det er rigtig meget for mig. Så ja, når jeg kommer hjem om aftenen, så sætter den til ladning, og ikke før. Så om morgenen tager jeg den ud af laderen. Og om aftenen, når jeg skal tage i seng, eller klokken 1, så sætter jeg den til ladning igen. Så den holder godt. Og jeg bruger den meget. Godt. Vi kigger på batteriet her. Som jeg sagde før, så var det 2100 mAh, og den kører 3,8 volt. Hvis nogen af jer, der gerne vil skifte ud, så kan man godt få større batterier, eller med mere kraft i, men det anbefales ikke, fordi nu mere du søger efter batteri, nu mange flere mAh skal der også være, før det faktisk har den effekt, da de fleste de er lavet billigt i Kina, og ikke rigtig har den samme effekt som det her. Godt. Vi skal videre. Heroppe har vi en højtaler, en LED-flash til det kamera her. Og kameraet her, det er 8 megapixel. Det optager i 1080p, 30fps. Der er autofokus, og ja, det var sådan set det om det kamera. Jeg har problemer med om aftenen, så er der røde øjne. Det er det eneste problem, jeg har med det kamera. Men det burde ikke være et så stort problem igen. Hvis vi tager et kig længere ned her af mobilens bagside, så her der er til microSD, og herover der er til microSIM, og ja, det var sådan set det for bagsiden. Nede i bunden her, der ser jeg også stikket til microUSB,
Og det er USB, det er, hvis nogen skulle være i tvivl, så er det det her USB. Ja, det ser sådan ud. Det er ret lille, og der er mange, der er måske er bange for at knække det, men det skal ikke være. De er ret solide. Nu mindre noget bliver, nu tættere kommer metallet også på hinanden, så nu mere solidt vil det også være. Det her cover skulle bare trykkes på rundt langs kanten. Hvis I kigger her, man trykker bare, så kommer de der clips tingest der til at sige nogle lyde. Og når man ikke ser flere mellemrum, så er man færdig. Det tog ikke så lang tid, og ja, det var sådan set det. Her foran, der har vi også nogle forskellige ting her. Først så er der den ørehøjtaler, du bruger til, når du skal snakke. Og ved siden af er der to sensorer. Den ene, det er en, hvad kalder man den? Proximity detector, nærhedssensor. Og det, jeg sidder ikke og læser det op, det kunne godt lyde sådan. Men ja, nærhedssensor, når der er noget, der er tæt på, så reagerer den. Og den ved siden af, det er en light sensor, altså en lysfølsom sensor. Ja, det er sådan set de to ting. Og til sidst så har vi front camera, eller kamera 2, som jeg har valgt at kalde det. Det er 1,9 megapixel og optager med et max på 720p, 30 fps også. Meget høj kvalitet i forhold til, at det er et front kamera. Derudover det, så er der ingen forsinkelse, når man skyder med det her billede og får billedet på skærmen. Der skulle være zero latency, eller hvad det nu hedder. Ja, yeah, det var sådan lige kort og godt mobilen her. Ja, yeah, den er hvid den her. Den fås også i blå. Til jer der tænker lidt, hvis I vil have den, så kan den også fås i blå, ja. Hvis der er nogen af jer, der har set den i andre farver, så er det ikke den internationale model. Den fås kun i blå og hvid. Godt. Jeg tror, jeg kom igennem nogenlunde det hele om mobilen. Ikke så meget hvordan den føles og bruge og sådan noget, men det kan vi lige gå tættere på nu, fordi den her mobil er hurtigt, eller den er hurtig, ikke hurtigt, men den er hurtig. Og der er mange af jer, der sidder og tænker, den er ikke så hurtig, men når man åbner ting som Facebook, I kan se her, der gik ikke så lang tid, og nu er det kun internettet, jeg venter på, det skal lige tænke over. Der er måske også nogle andre, der har samme oplevelse med Facebook, at det går hurtigt åbent, men jeg ved ikke. Jeg har ikke så mange mobiler at sammenligne med, så det er lidt svært for mig at sige, hvad der går hurtigt i forhold til andre ting. Men ja, det er en dejlig mobil, og med mobilen der følger også nogle forskellige indstillinger. Vi kan lige tage et kig på dem her. De vigtigste ligger selvfølgelig øverst til det, man gerne vil slå fra til. Jeg har lige slået wifi fra her og slået den på ingen notifikationer, mens jeg laver den her video. Men Bluetooth og dataforbrug. Dataforbrug kan også være meget smart at have, hvis du har en mobilregning, der kan være pænt dyr, hvis du betaler for data. Og ikke ligesom de fleste teleselskaber, hvor de bare sænker hastigheden i stedet for at sætte betaling på. Men ja, hvis vi går tilbage her, så kigger på flere indstillinger, så kan vi se her, der er noget flytilstand, noget keys via wifi. Det er sådan noget, hvor du kan gå ind på din mobil via en browser. VPN, internet. Internetdeling, tror jeg det skulle stå. Internetdeling og bærbar hotspot. NFC, det er det, hvor du kan køre mobilen hen over en sensor, og så betaler du for noget. S-Beam, det er hvor du holder to S-mobiler op mod hinanden, når de overfører noget. Wi-Fi Direct, det er det samme, bare med Wi-Fi. Og til sidst hernede, der har vi mobilnetværk og enheder i DLNA. DLNA, det er et delingssystem, der foregår også på tv-skærm for eksempel, hvor du kan dele dit indhold fra din mobil over på andre ting. Godt. Lyd, der er ikke så meget at sige om det. Skærm, der er heller ikke så meget at sige, end at hvis du køber den her mobil, anbefales det nok lige, at du trækker den hele vejen op. Så meget trækker det heller ikke på batteriet i forhold til, hvor meget du bruger telefonen. Skærmen er en, det fik jeg så ikke helt sagt, men det er en super HD AMOLED skærm. Det vil sige, at alle de pixels, der er sorte, er slukket, og det sparer strøm. Så nu mørkere, eller ikke nu mørkere, nu sortere. Den skal være sort, før den er slukket. Den må ikke være grå, eller den må heller ikke være lidt sort. Den skal være sort, før den er slukket, så jo mere sort du har på din skærm, jo mere strøm sparer du også til det. Godt. Lad være med at stå det der smart state til. Det trækker ret meget herop, når man slår det til. Og meget andet, der ikke siger om det. Godt, der var ikke så meget andet her end i skærmen, vi skal snakke om. Her har vi også noget LED-indikator. Det vil sige, at der sidder faktisk en lille LED heroppe. Det fik jeg heller ikke forklaret, men der sidder en lille LED herinde bagved. Man kan ikke se den, medmindre den er tændt.
Men det kan jeg vise lige om lidt i et program, jeg har. Bevægelse, det er måske en af de vigtigere ting her på Galaxy S3. Der er nogle forskellige ting, man kan bruge her i bevægelse. Direkte opkald, ring til den kontakt, der vises på skærmen. Det vil sige, at hvis du er inde i en besked, for eksempel med en kontakt, lad os prøve at se her. Lær om, prøv. Så kan I se her, den der den blinker, det er kun noget, I kan se på kameraet. Det er ikke noget, man kan se i virkeligheden. Det er fordi, at kameraet opfanger nogle forskellige, jeg ved faktisk ikke helt, hvad det er, den opfanger. Det er den der proximity detector. Og hvis man tager den op til øret, så ringer den op til kontakten. Flyt enheden tættere på dit ansigt. Hvis man fører den op til, til øret, så ringer den op til kontakten. Og det bliver svært at lave den her video, når jeg filmer nedad. Men ja, videre. Fang ubesvaret. Godt nok. Lad os prøve at se, hvad det gør. Larm, små alarm. Smart alarm, det er, hvis du har ladt din mobil ligge stille i et stykke tid, og du vælger at tage den op, så vibrerer den. Den giver et lille vip, den giver sådan en lille vibrer, når man tager den op, hvis der er sket noget nyt, så man ved, der er sket noget. Det er sådan set double tap til. Det er sådan lidt ubrugeligt det her. Der kan du trykke to gange på toppen, så kører den. Lad os prøve at slå den fra. Det er svært, når jeg sidder med en skærm foran mig, fordi jeg holder mit kamera. Men smart alarm, det er jo, som jeg sagde før, når du løfter mobilen, når der sker noget nyt, hvis skærmen er slukket, så vibrerer den. Vip for at zoome, der kan du holde to fingre på et billede, og så vip mobilen, så zoomer du ind og ud. De forskellige andre ting vælger jeg ikke at bruge. Vend for at gøre lydløs, så kan du vende mobilen om på hovedet, eller holde hånden ind over, så bliver den lydløs, hvis du er i gang med noget, der bruger lyd. Det er ikke skærmen for lydløs, det var det, jeg mente før. Swipe for skærmbilledet. Ja, der kan du altså tage hånden henover, køre hånden henover billedet, altså med flad hånd, køre den henover skærmen, så tager den et billede. Og det gør jeg ikke nu, men det kan man. Godt, vi skal videre her, og lad os prøve at gå helt ned til den, der hedder... Nej, hvor fanden var den? Det var ikke hende, jeg ville vise det. Sorry. Vi skal lige herud til et app, jeg har valgt at downloade her. Light Manager, og det er til den tilhørende LED, der sidder oppe i toppen. Der kan du vælge, hvad den skal lyse, når der sker nogle forskellige ting. Og der er måske nogle af de her ting, der giver meget mening. Tekstbesked, den er grøn. Mail, rød. Og Facebook, blå. Lad os prøve at høre ned på test, og så kan vi lige kigge, hvordan det fungerer. Fordi når du slår den til her, ja, jeg ved godt, den skal være, skærmen skal være slukket, før den her virker. Den her LED heroppe. Jeg ved faktisk ikke hvorfor, men det har de bare valgt, at den skal. Blinkehastighed, ingen. Hvis man sætter den til ingen, så lyser den. Men hvis vi lige prøver her farve. Hvis vi lige vælger en fancy farve her. Lad os bare tage den på blå. Godt. Hvis vi så slukker skærmen her, så kan I se, den lyser blå. Og den lyser ikke så meget, som I ser her på kameraet. Den lyser faktisk meget mindre. Den lyser en meget sejere blå, end I ser på kameraet. Det er lidt underligt. Kameraet opfanger rigtig mange ting, som øjet ikke gør. Man tænker ikke så meget over det, men den ser slet ikke sådan ud i virkeligheden. Så pink. Lad os prøve det. Sådan. Den er pink. Og hvis I kigger her, så kan I faktisk ikke se, når jeg slår den fra her. Der. Man kan ikke se den bagefter. Der er ikke nogen mulighed for at kunne se det. Det er fordi, den sidder inde bag et tyndt lag. Jeg ved faktisk ikke, hvad det er. Det må være en tynd lag, en slags folie eller sådan noget. Der sidder en... jeg ved ikke. Jeg ved faktisk ikke så meget om det. Men godt, vi slår lige fra her igen. Og så skal vi ud i menuen her. Og så vil jeg faktisk gerne til at runde af, fordi jeg har ikke så meget andet at vise. Vi kan lige prøve hurtigt at åbne kameraet her, for at vise kvaliteten af kameraet. Der er ikke så meget at vise, fordi kvaliteten af det kamera, jeg optager med, er selvfølgelig ikke så god, som I ser det. Så, men der er forskellige muligheder her. Du kan selvfølgelig trykke på skærmen for at fokusere og sådan noget. Og hvis du skifter til kamera, så er der også nogle forskellige muligheder. Jeg vil rigtig gerne fortælle jer om en hel masse andre ting, men det bliver desværre ikke i den her video. Den her video skulle bare være kort og hurtig og om det vigtigste. Så meget andet har jeg ikke at sige end
Vi ses alle sammen. Hej hej.